Morgen, Søren. Kåkvist fra Kontant. Jeg kommer med dig med nogle spørgsmål til det her huset. Jeg har bedt dig om, at jeg udtaler mig ikke, så længe pressen taler. Og jeg føler det her meget, meget upassende. Så længe pressen taler? Mens retten taler. Og jeg føler det meget, meget upassende, at man her følger mig op på den her måde. Vi står på offentlig grund. Ja. Vi har lov at snakke tak med dig. Jeg tror, at den familie, du har solgt huset til, synes, det er meget upassende, at de bor i et hus, de ikke kan opholde sig i af sundhedsmæssige hensyn, og du vil ikke hjælpe dem. Har du en kommentar til det? Jeg tager udtaler mig ikke, så længe retten sidder. Der er anlagt en retssag, og den respekterer jeg. Du har skrevet under på skødet. Det fremgår af kommunens papirer, at huset er stærkt forurenet. De kan ikke opholde sig i dit hus. De kan ikke sælge det. Hvordan har du det med det? Familien har anlagt en retssag. Jeg udtaler mig ikke, så længe pressen sidder. Du kunne have hjulpet dem lang tid før den retssag. Hvordan ville du have det med, hvis det var dit hus og din grund, der var forurenet? Du kan ikke sælge det. Der er anlagt en retssag. Sover du godt om natten? Altså, familien kan ikke sove om natten, fordi der er sundhedsfarligt ophold til deres hus. Sover du godt om natten? Jeg udtaler mig ikke, så længe retten sidder og behandler sagen. Du vil ikke tale med mig. Vil du tale med en mand, der bor i huset? Jeg udtaler mig ikke, så længe manden har anlagt en retssag. Han hedder Halvor. Han har anlagt en retssag. Den mand her bor i et hus med 4 børn, som han ikke kan opholde sig i af sundhedsmæssige hensyn. Vil du tale med ham? Han står en meter fra dig nu. Der er anlagt en retssag, og jeg kan ikke gøre noget, så længe retten sidder. Søren Enemark, det handler jo ikke om en retssag. Manden står lige her. Vil du ikke møde ham? Vil du ikke se ham i øjnene? Det vil jeg da gerne. Han står lige der. Så har du chancen. Goddag. Du har anlagt en retssag. Så ser vi, hvad der sker. Ja. Jeg har prøvet på at få fat i din advokat for at lave en syn- og skønssag så hurtigt som muligt. Du har prøvet? Ja. Det, som jeg kan høre dig igen, det er, at I vil mødegås på det her punkt. Ligesom, det er jeg glad for at høre. Hvis vi har noget ansvar, så skal vi nok klare det. Det er, som jeg hører borgmesteren. Tak, du vil tage det ansvar. Det er jeg glad for ja, at høre. Godt. Tak skal du have. Men hvorfor skal kontantindsagen, før du tager det ansvar? Den her sag har jo problem har jo været der i overvis. Nej, det har det ikke. Forureningen har stået på siden 1992. Det fremgår af kommunens papirer. Nej, det er ikke den samme forurening. Det vil du undersøge sagen, så vil du finde ud af, at det ikke var den samme forurening. Huset er blevet solgt til familien. Uanset hvilken forurening, der taler om, så er huset blevet solgt med en stærk forurenet grund til familien. Du har skrevet under på skødet, og det er ikke blevet oplyst familien, at det var en forurenet grund. Det er da dit ansvar. Du står med din underskrift på skødet. Jeg har vidst den om den her sag siden sidste mandag. Det er det, jeg kan sige om det. Jeg har været nede i den kælder, det drejer sig om, og der lugter rigtig, rigtig grimt af olie. Man kan ikke lide at opholde sig i det hus. Det må du da have en holdning til. Tak for nu. Jeg vil afvente rettens afgørelse. Kan du have en god dag? Ja, borgmesteren han siger altså, at han kun har kendt til sagen i en uge, men det er halvanden måned siden, at familien stævnede kommunen, og for 2 uger siden bad kommunen selv om udsættelse i sagen. Så enten så aner borgmesteren ikke, hvad der foregår inden på hans eget rådhus, eller også, så siger han ikke sandheden.